Vordingborg. Stort set alle skoleelever har en mobiltelefon, men de mest artige bruger den kun i frikvartererne. Men tænk nu, hvis læreren ligefrem bad eleverne om at hive mobilen frem, oven i købet midt i timen. Det her sker ikke så tit, og det er selvfølgelig strengt forbudt. Var det ikke lige en smutter, den der? Så forekommer det her nok lidt oftere, men det er stadig forbudt. Hvis vi bliver opdaget, så tager de telefonen. Sådan er reglerne på de fleste danske folkeskoler. Bare ikke lige for tiden på Hyllinge Skole, hvor eleverne i den grad boldrer sig med mobilen midt i undervisningen. Jeg har aldrig set så mange elever med julelys i øjnene, faktisk. Jamen, du skal jo lige finde den skærm. Det er lærerpraktikant Peter Løvbjerg, der er ophavsmand til en undervisning, der i faget billedkunst inkluderer mobilen. Det er jo til at bruge noget lektie noget, hvor vi skal have lavet et dia-show, et PowerPoint-show, hvor vi har været rundt og tage billeder, og så har vi lagt dem ind på computeren, og så har vi så brugt det til det. Og så er det er Kyse, gammel skole. Det har været rigtig, rigtig sjovt. Også i frikvarteren, når man skulle rundt og tage billeder af hinanden. Der er ligesom også et eller andet, ikke forbudt over det, men altså, nu har vi jo fået lov. Men der er lidt anderledes over det, når man ligesom ikke plejer med at bruge sin telefon så. Projektet med en billedhistorie har strakt sig over 3 uger og har været en ubetinget succes. Eleverne, de er hypermotiverede. Altså, det er jo som at sætte børn ind i en slikbutik. Måske ikke lige i starten, så rykker de ikke, men så lige snart de kommer i gang, så går det hurtigt. Så er det jo lige før, at det er mig, som får lært nogle tricks med mobiltelefonen. Ja, kan I ikke tage et billede sammen? Det har egentlig været rigtig sjovt, og vi synes, at det blev rigtig godt, det vi har lavet.